Otto af Næseorden, andet kapitel. Topper var samler. Han samlede på alle mulige ting og sager. Han samlede mest på sådan små ting, som man kunne have i lommerne og forære til sine gode venner. Om vinteren kunne man ikke finde meget, men sommeren var en god tid for samlere. Om sommeren fandt topper både fugleunger og og runde, hvide sten han fandt briller med blå vinger og store bløde grønne laver, og han fandt også en rusten barnevogn med tre Barnevognen var et af de bedste få topper gjorde den sommer. Han og Vigo kaldte den skæve, og de skiftedes til at køre hinanden i i Men en dag, da Topper kom trillende med Vigo i barnevognen, fik han øje på sin kæreste, for sådan en havde Topper skam også. Hun hed Sile og var forfærdelig smuk. Hej, Sille, skreg Topper og vinkede med begge hænder. Har du set skæve? Hvad for en skæve? spurgte Sille, der kom kørende på sin lille gule cykel. Skæve er vores barnevogn, sagde Topper og pegede med tommelfingeren over skulderen. Du skør, sagde Sille og kørte videre. Jeg kan i hvert fald ikke se nogen skæve barnevogn. Nå, sagde Topper og så meget skuffet ud. Nej, det kan være, han vendte sig for at skubbe videre med skæve, men barnevognen var sporløst forsvundet. Det var da sært, tænkte Torp, og så sig om til alle sider. Men måske det den selv at kørte ned til skole med Vigo. Han begyndte at gå, men han var ikke kommet ret langt, før han hørte en meget vred stemme råbe i en vand Hvad? råbte den vrede stemme. Holder der ikke en barnevogn inden midt i mit blomsterbid? Jeg har aldrig kendt mage, og sidder der ikke en stor dreng i den? Jo, mumlede Vigo stemme inden for blomsterbidet bag hækken. Hvordan i alverden er du kommet ind i mit blomsterbid? Hylede den vrede stemme. Øh, sagde Vigo, jeg er til at køre ind gennem hækken. He, det er dog det forrækkeste, jeg har oplevet, skreg den vrede stemme. Og nu skal jeg sige dig noget. Det her er det her ikke en legeplads, Nej, mumlede Viggo. Heldigvis. Dette her, råbte den vrede stemme, er en pæn og velpasset have. Ja, sagde Vigo, Jeg vil også gerne ud af den i en fart. I en fart, skreg stemmen. Sagde du i en fart? Jamen, det kan du sandelig også komme, min fine ven. Det var da mærkeligt, tænkte Topper. Nu kalder han ham min fine ven. Man kan da ikke skille sine fine venner ud, men Topper nåede ikke at tænke ret meget over det der med den fine ven, for det samme kom Vigo flyvende ud over hækken, og efter ham kom skæve susen. sagde Vigo. Gjorde du ondt? spurgte Topper i ja, at Vigo på benene. Au, sagde Vigo, hvorfor er du ikke ved barnvognen? Topper klødte sig lidt i sit rosten hår. Jo, sagde han. Ser du en silde? Hun kom lige forbi, og så synes jeg, at vi hilser på hende, og sådan. Øv, sagde Vigo og trak på tornen ud af sin bukse bag. Det er, hvad der kommer ud af alt det dumme kasteri, men for fremtiden er det mig, der skubber skæve. Den er fin, sagde Topper. Meget fin. Se, den ordning var Topper ganske godt tilfreds med. Han sagde til sig selv, at alt det der kasteri, hvis de grunden slet ikke var så tåset. Ved du hvad, Vigo? sagde Topper. Du skulle se at få dig en kæreste laver, sagde Viggo og gylpede. Du skør, mand. Ja, sagde Torber. Måske. Og så lænede han sig for noget tilbage i barnevognen skæve og udstødte nogle underlige vin. Hvad gør du? spurgte Vigo forskrækket og stansede barnevognen. Fløjter, sagde Torber og grinede over hele hovedet. Jeg fløjter, min fine ven.